Den handler om hovedkarakteren Fusi, som er en mand i start 40'erne. Og han bor stadig hjemme hos sin mor. Og han har ligesom fundet sig til rette i tilværelsen på en måde, som han egentlig godt kan lide. Men han har aldrig rigtig ligesom, forladt sin barndom. Så barndommen er meget til stede i hans tilværelse stadigvæk. Hej, vi skal måske lære lækker. Har du tænkt vinkoner i blokken? Nej, ikke ni. Vil du ikke bare komme ind til bil? Nej. Så var bare strauket ud. Men lad mig ikke tænke mig at lægge mig med mætter. Der er en lille pige, som flytter ind i, ind i ejendommen. Så hun er ny og har ikke nogen venner. Og så på et tidspunkt er hun låst ude, og så ligesom kommer Fusi hjem og ligesom inviterer hende hjem. Og så viser det sig, at Fusi har et muligt legetøj stadigvæk, så lynhurtigt så er de ligesom i øjenhøjde. Akkur er þú fullarinn og nátt something af konu? Ég veit það ekki. Áttu ekki einu sinni kærustu? Nei. Hefur ekki einu sinni átt kærustu? Nei. Ertu það svona feiminn? Já, allir það ekki. En þú varst ekki skrýtinn við það? Nei. Það hefði ekki. Pabbi segir það. Það er þessi skrítið. Já, alveg stór undarlegur. Alle mennesker, tror jeg, kan identificere sig med at, ligesom at være måske som lidt stok og ligesom har brug for ligesom at tage et skridt videre. Men så handler det også om, hvordan vi sådan, dømmer folk på overfladisk grundlag. Altså nu er han, altså, han er 250 kilo og ligesom har hastehale og går rundt i sådan army-tøj. Og så ligesom lynhurtigt, så har vi lavet vores egen historie om, hvad han er for en type. Og pointen var ligesom at vise, at bag overfladen, så er der faktisk et helt andet menneske og en helt anden historie, som udspiller sig af det, som vi tror.